indkast. Kylerik også kommer ind i feltet. Maginak forlænger mod Gomez. Høj, det er godt mål! Au, au, au. Den er god, James Gomez, den her. Ja, nu spurgte du så, hvad Horsens de skulle gøre for at få scoret mod Nordstrand, som de jo skal nu. Altså, de skal prøve at se, om de kan udnytte det, når det er sådan, at Nordstrand bliver sådan lidt for nonchalant, lidt for out. Igen mod Schelderup. Miss timing fra Anders Krogh Jacobsen. Schelderup enormt hårdt ind i farzonen. Det er overlevelse nu, og det har det været. Hold i bolden. Det bliver interessant at se. FC Midtjylland. Det står mere presset. Tygosens indlæg. Den, når han kører stille og roligt. Han er ikke stærkest ud af, glider i sidste instans. Venter FC København på udebane i næste runde. Der er noget at se til. Og i øvrigt Paulinho, der stod klar nede ved KPS. Mangler lige en god afslutning til OB'erne. Forsum, god bold tilbage til Lukas Andersen. Glimrende samspil mellem nordmanden og danskeren på OB's midtbane. God diagonal den her fra Gomez til Larsen. Frese. Og et listigt indlæg. Ja. Men Gomez clear til hjørnespark. Og han er...